Kommer du? Vent lige 2 sekunder. Er det rigtigt, du har kysset med Rasmus? Hvad? Jeg har overhovedet ikke kysset med Rasmus. Hvorfor kommer folk til hen til mig og siger det? Det har vi ikke nogen idé om. Nå, men der må være en grund til, at folk kommer hen til mig og siger, at du har kysset med ham. Nok fordi de prøver at skabe splid. Hvorfor fanden skulle de lige pludselig skabe splid imellem os? Det ved jeg sgu da ikke. Jeg har ikke kysset med Rasmus, okay? Stol på, når jeg siger det til dig. Hvordan fanden du det her skal kunne stole på dig? Fordi vi er mega tætte veninder. Vi har været bedste veninder i 4 år, så vælger du at stå på sådan en underlig piger, der vil skabe dårlige rygter om mig. Jamen, jeg kan bare ikke se, hvordan jeg skal kunne stole på dig, når der er folk, de kommer hen og siger det til mig. Jamen, så kan jeg helt ærligt heller ikke se, hvordan jeg skal kunne stole på dig, når du har fucking stjålet min trøje. Jeg skulle da aldrig nogensinde stjålet din trøje. Nå, men så er det bare sjovt, at det manglede 5 minutter efter, du lige havde set. Hvorfor fanden skulle jeg nogensinde stjæle noget af dit tøj? Det ved jeg sgu da ikke, men jeg kan tydeligvis ikke stole på dig mere. Nej, men jeg kan sgu da tydeligvis heller ikke stole på dig, så. Der er åbenbart ikke nogen af os, der kan stole på hinanden mere, og det må så bare være et tegn på, at vi ikke skal være veninder mere. Ja, det er fint. Fuck dig, altså! Ej, hej. Ej, hej med dig. Hej, hvor er du lige side? Jeg kan da. Hvad laver du her? Det var bare lidt skidt. Jeg er også bare lige at kigge lidt på lidt. Nu har jeg fri, så. Har du lyst til at tage en kop kaffe? Jo, det kunne jeg. Hvad laver du så efter folkeskolen? Lige nu læser jeg til dag i Odense, men jeg er blevet færdig med 6 år. Okay, spændende. Ja. Hvad med dig? Jamen, jeg er i gang med at læse til advokat. Hvor langt har du så? Det er cirka et år. Men det er ikke sjovt, at vi falder fra hinanden siden, fordi i folkeskolen, der var vi meget sådan rigtig gode veninder. Ja. Jeg kan egentlig ikke huske, hvorfor. Det er meget lang tid siden. Ja, det er faktisk rigtig lang tid siden. Mange år siden også, kan man sige selv. Ja. Nu når du siger, så er det faktisk mange gode minder sammen. Ja. Kan du huske det der? Ja, jeg kan huske det der nede ved bækken, hvor det var ved lige vores navnetræet. Nå ja, der hvor vi altid kom. Ja, Ej, det var det. der går nok mange sjove minder. Hvorfor glemme alt? Jeg har de minder, som jeg fik af min ven. Og hvorfor glemme noget? Jeg er bare glad for. Men vi venner ud af hængen, for der er ingenting som at lave ingenting af det vi er enige i. Selvom vi normalt gerne vil noget forskelligt, men at slappe af, det er dog heldigt. For os er love kan aldrig få nok, og problemerne de siger enerne, de ikke er enes med. Men der er mange ener i deres sind, med hver en måler ikke op, når de gerne vil ud og hænge med drengene. For vi vil ej trænge os på, vi kan ikke godt forstå, og vi er intet, vi skal nå, vi kan formå at tage rundt, nå rundt til ender. Der var også dengang, hvor vi holdt den der tøsaften. Ej, gud, jeg kan faktisk godt huske det hjemme med dig. Jo. Ej, det var så hyggeligt. Så prøvede vi alt det der tøj der. Ej, ja. Det kan jeg faktisk godt huske. Og den der trøje der. Ja, den klæder dig virkelig. Har du den stadigvæk? Nej, men den blev væk af en eller anden lille grøn pludselig. Jeg ved ikke, hvor den er. Ja, ej. Hvorfor glemme alt? Jeg har de minder, som jeg fik af min ven. Og hvorfor glemme noget? Det er egentlig træls, at sådan nogle ting kan få os væk fra hinanden. Altså, vi burde have været stærkere. Ja, det er vildt, når man tænker på det nu. Og så over en dreng. Ja, det er så mærkeligt. Men hvad havde jeg tænkt på, at vi skulle finde et nyt tidspunkt på mødes? Ja, det ville være super hyggeligt. Okay, hvad siger du til torsdag? Ja, det passer fint. Hvad tid? Den 11. tid? Eller? Ja, det er perfekt. Super. Altså, vi ses. Bare stå ved 6 timer.
Vi ses på tirsdag. Ej, hvor er det mærkeligt at være tilbage for så mange år. Ja, der er godt nok gået lang tid. Ja. Jeg har faktisk en lille ting til dig. Ej, det er da ikke det. Nej, hvor er det dejligt, at vi har givet hinanden en chance til. Ja, det er så dejligt. Jeg håber, vi kan skabe nye venner sammen. Kom ind for. Tak. Hvorfor glemme alt? Jeg har de minder, som jeg fik af min ven. Og hvorfor glemme noget? Jeg er bare glad for. Men vi vender ud af hængen, for der er ingenting som at lave ingenting af det vi er enige i. Selvom vi normalt gerne vil noget forskelligt, men at slappe af, det er dog ærligt. For os er love kan aldrig få nok, og problemerne de siger en af de